velkommen til denne her YouTube-video med gutterne. Der var en gamer. Fuck, der er mange Sørens. Okay, hvorfor er der så mange gamer herovre? Ja, jeg ved ikke hvorfor. 3 mennesker. Okay, det sagde du fedt. Men ja, I kan se på min skærm, og så... Det mener samme. De nyder dig. Ja, fik den ene. Bot. Loot. Kom ind. Ja. Hallo, pokker. Ja! Hvad sker der? Eller vent der. Pas lige på der. Lige cool. Hvad sker der? Drenge. Ja, jeg er muligt. Fuck. Altså, jeg tror, der var nogen, der timer. Jeg har været på etage. Jo, der er 3 timer, så Dreng, jeg er på etage. det er de. Hvor er det? Er de De er udenfor? nedunder. De er hele vejen nedunder. Så har der, hvor jeg næsten døde. Der er kun 2. Du kan... Altså, har de bygget det. Wow, Musse! Hvorfor kommer du her? Vi er på flækkerne. Nummer 2. Du kan dobbeltpump. Dobbeltpump, hallo. Du kan du med alle guns. Minigun! Der var en trap! Minigun! Du har fucking minigun! Jeg mener bare. Tag min minigun. Man må Nej, åbenbart... tag minigun! Vi skal bruge den der minigun. Jo! Du skal spamme folk! Hvis der er en minigun bedre, så skal du spamme folk. Nej, tak. Det er også sandt. Ja, vi plejer til at skifte mellem game og game. Er det sammen derude? Jeg ved mig. Hvorfor bliver han ikke trappet? Fucking lortespil, altså. Det er ham, der har sat den. Jamen, jeg skulle også sætte den, men... Ja, så er det så bare mig, det hele venter på. Og det kommer ikke til at gå godt, Du har det her. 260 sekunder, til vi kan bruge. Alle sammen tænke på det, du var 250. Skal jeg lige regne ud, hvor mange minutter det er? 4 minutter og 40 sekunder. 44. Musa, er du udenfor? Nej, jeg er helt nede i kælderen. Er det helt nede i kælderen? Ja, så kan vi gå ned, og så skal vi tage riften. Ja, og så tage riften med det På samme. Ja, på min. Nej, der er en trap dernede. Der er en trap. Tag en mini! Ja. Sæt mit mini. Hvor er dit keycord? Helt nede? Helt nede. Jeg føler en kæmpe. Der er en trap. Der er en trap. Ikke fald for den, Hvor er den henne? Den er lige når du går ned. Lige der ovenover. Gå ud og så ind. Løb ind og ud. Ind og ud. Ja, ned. Nej! Valde! Psykodum. Du finder ham der. Psykodum. Au, løb! Han der er lige på løb! Der er en... Pas på trappen! Jeg ved det. Løb! Han kommer! Musa, hvor er dit kort? Han kommer. Bare løb! Løb ind i tyren! Skal vi ikke lige se et klip på min YouTube-video? Nej. Jeg har trykket lobby. Lobby. Tak fordi I så den her YouTube-video. Vi ses.